Sammen med program 2 stiller vi nu om til Tivoli, hvorfra vi har Melodi Grand Prix. Til det danske Melodi Grand Prix 1962, hvor vi præsenterer 5 nye danske melodier, hvoraf en skal deltage i Eurovisionens Grand Prix i Luxembourg den 18. marts. Dommerkomiteen, der skal udvælge denne melodi, består af 9 medlemmer, i det vi desværre har fået sygemelding fra Erik Wien, der lige er kommet hjem på hospitalet. Dommerkomiteen består altså af... Sangerinden Manja Morier, kapelmester Lindorf Larsen, forfatteren Mogens Kårø, skuespilleren Bent Christensen, kapelmester Jørgen Ravnborg, kapelmester Niels Rudenborg, redaktør Torben Mager, redaktør Svend Sabro, redaktør Vagn Jensen. Og hvis det skulle vise sig, at 2 melodier opnår lige mange point, vil komponisten Emil Resen, som i dette øjeblik sidder i sit hjem og følger udsendelsen, træffe den endelige afgørelse. I udsendelsen medvirker Grand Prix Orkestret under ledelse af Kai Mortensen. Desuden medvirker følgende solister: Gitte Henning, Birte Wilke, Ellen Winter, Pedro Bieger. Dario Campotto. Chris Dane. Og Bård Ove. Desuden skal vi se de berømte komikere Dan DeBros. På tv til retlæggelsen står Grete Hemmeshøj, og for den musikalske ledelse, Sten Jørgensen. Efter introduktionen, som var komponeret af Otto Franker, skal vi nu høre de 5 melodier. Blandt de 416 melodier, som i år blev indsendt til bedømmelse, har en dommerkomité udvalgt 5, som de kommer til at høre i 2 udgaver. Første runde, hvor melodierne akkompagneres af Grand Prix Orkestret under ledelse af Kai Mortensen, og anden runde, hvor solisterne akkompagneres af Harry Felberts sextet. Vi skal dog allerede nu gøre opmærksom på, at det er den solist, der har sunget den vindende melodi med det store orkester, der skal til Luxembourg for at forsvare de danske farver. Sang nummer 1 bærer titlen Et yndigt strejf af din parfume, og den er indsendt under mærket Kate.
Arne Lambert står for tilrettelæggelsen. Solisten er Chris Danes, som er en af dette års Grand Prix-debutanter. Man kan huske navnet, et ansigtested, ord der blev vekslet til med fornuft. Men om da jeg mødte et kort øjeblik, husker jeg rosens duft. Et yndig strejf af din parfume, en duft der kalder våren frem. Vi to er nu blot to anonyme, men du har skænket mig et yndig strejf af din parfume og varmen fra et lille smil. Du er drømmenes fil, rosen kostyme, mund vi ses igen. Så skal du hvile, jeg når, hvad blomsteren ønsker sig. Jeg tror, at jeg alle håber, at vi dejlige tror, der dufter på vej. Et yndigt strejf af din parfume, en duft der kalder mig til dig. Jeg tror du finder ord, siger din parfume, altid var bestemt for mig. Jeg tror du finder ord og siger din parfume altid var bestemt for melodi nummer 1, et yndigt strejf af din parfume. Skuespilleren Bård Ove og synger sang nummer 3 med titlen Er det virkelig sandt? Den bærer komponist og forfattermærket Skriverkalene. Arrangøren er igen Poul Clemensen. Nu står jeg og tænker mig om. Langsomt er timerne gået. Min hjerne har kublet sig tom. Er det virkelig sandt? Er det hele forbi? Har du truffet en anden mand? Hvordan kan han have mere at give? Er det virkelig sandt? Er jeg ikke så til? Er en anden forstår dig mere? Forstår og ser hvad du vil? Du har sagt at du vil leve. Jeg synes
jeg var så flot. Du har fundet et sparrime, bagateller, det ved du da godt. Er det virkelig sandt? Er det hele forbi? Har du truffet en anden mand, du bedre kan lide? Ord bliver så mærkeligt kolde, så snart vi får skrevet dem ned. Ligner små tegnede trolde, der ligger en hemmelighed. Er det virkelig sandt? Er det hele forbi? Har du truffet en anden? Hvordan kan han have mere at give? Er det virkelig sandt, at jeg ikke slog til? Er en anden forstår dig mere, forstår og ser hvad du vil? Du har sagt, at du vil leve, jeg synes jeg var så flot. Du har fundet et smart rive, og jeg tænker, det ved du da godt. Er det virkelig sandt? Er det hele forbi? Har du truffet en anden mand, du bedre kan lide? Har du truffet i, du bedre kan lide? Og en anden, en mand, der er fri. Den næste solist er en af Grand Prix's kendte navne, som to gange har sunget vindermelodien i Grand Prix og således været med til at kæmpe om den internationale pris i udlandet. Birte Wilke synger sang nummer 4. Titlen er Et eventyr, mærket drømmeri. Ole Heier har arrangeret. Snart forgår, der er minder, der altid består, der er tanker, man stadig har. Tænk dig om, husk, der var et eventyr om en sommer, der svandt. Et drømmespil var som om en sang klang af toner. Den ældgamle strofe var en gang om tusind år, der blev visket og sandt. Hvor var det smukt, og du et stykke
gå tilbage igen. Da minder du bedre på, tag dem frem og forstå. Som om en sang klang af toner, den ældgamle strofe, der var engang. Om tusind år, der blev visket og sagt, hvor var du smukt, og du af årets udvalgte melodier bliver sunget af Dario Campotto, der bragte Angélique til Cannes i 1961. Han synger i år til en ny pige, i det sang nummer 5 bærer titlen Carissima, der betyder du kæreste. Den er skrevet under følgende pseudonymer: musik Leo Engstrup og tekst Peter Arvad. Arne Lambert har arrangeret. Carissima, du helt ligesom Malaga. Du tænder i med dine øjne og dit smil. Du åbner hvad du vil. Men ingen tro på dine smil og dine ord. Carissima, du bellissima, for dig blev din sport og i din skønhed. Møder dig af holdestand. Carissima, du farlig som dig i dag. Du gør mig svær, jeg føler sansens nederlag. Du gemmer i dit blik en vær. Vila fan
buket og fang alle i dit net. Carissima, du bellissima, nu vil jeg, at jeg hader, og jeg skal til at votere. Vi giver dem god tid til dette vanskelige arbejde og benytter pausen til at præsentere det berømte komikerpar Dandy Brothers. Se poi la luna spia, chi dirige con il mare, ma già l'uno poi d'alto, ti consiglia seguitar. Cirubinibin, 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 capapacin, che sguardo dolce d'assassin. Cirubinibin, capapacin, che sguardo dolce d'assassin. Cirubinibin, capapacin, che sguardo dolce d'assassin. Cirubinibin, cirubinibin, cirubinibin. Og så, inden spændingen vedrørende dommernes afgørelse udløses, skal vi endnu en gang høre de fem konkurrerende melodier, for at seere og lyttere yderligere kan stifte bekendtskab med dem. Solisterne akkompagneres denne gang af Harry Felberts sextet, og det er Ellen Winther, der lægger for med sang nummer 4, Et eventyr. Og så får vi sang nummer 2, Vuggevise, sunget af Gitte Henning.
min lille mus. Hør, så kan du høre en stjerne spille over vores hus. Solen trækker dine form. Vind upen dit vejr og vågn. Skynd dig ind i sove. Fortalte om en gang, så tænker far imens på alt det grå og triste, som voksne mennesker kymrer sig om, og streger alle sorger på den lange liste, så den i morgen tidlig er tom. Skynd dig ind i leje. Et yndigt strejf af din parfume, det er melodi nummer 1, og der er jo Camperotto synger. Et yndigt strejf af din parfume, en duft, der kalder våren frem. Jeg og du er endnu blot to anonyme, men du har skænket mig et yndigt strejf af din parfume og varmen fra et lille smil. Nu er drømmenes fe i rosen kostyme, mon vi ses igen. Så skal du vide, jeg aner, hvad blomsterne ønsker sig. Jeg tror, at de alle håber at blive dejlige dråber, der dufter for dig. Et yndigt strejf af din parfume, en duft, der kalder mig til dig. Jeg tror, du finder ord og siger din parfume altid var bestemt for mig. Så skal du vide, jeg aner, hvad blomsterne ønsker sig. Jeg tror, at de alle håber at blive dejlige dråber, der dufter for dig. Et yndigt strejf af din parfume, en duft, der kalder mig til dig. Jeg tror, du finder ord og siger din parfume
alltid var bestemt for mig. Kaj Mortensen med Grand Prix-orkestret akkompagnerer, Svend Lundvig har arrangeret, og solist er Gitte Henning. Jeg snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hysser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Jeg snakker med mig selv, taler til den tomme luft. Jeg truer mig selv, bruger for mig selv, hvor nu mit snus for nu. Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Jeg er tosset og skør. Flakker lidt igen, spørg mit hjerte en gang til. Jeg spørger det ganske frit, spørger det ganske blidt, hvad det egentlig er, det vil. Og det slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skænder på mig selv, men nej. Jeg visker med mig selv, tisker med mig selv, for jeg ved jo hvor det sker. Men hvor når det går, sådan jeg så man sikker. Det går det sådan, jeg så det kærlighed. Ja, og så har dommerne afgjort, hvilken melodi, der skal repræsentere Danmark ved den internationale finale i Luxembourg. For nu at trække pinen lidt ud, skal vi så kigge på pointtavlen her. Jeg kan lige fortælle, at hver dommer har haft 5 point at disponere over. Og dommerne har altså hver for sig måtte placere disse 5 point på den melodi, de synes bedst om, eller dele pointene på flere melodier. Men de har haft 5 point at disponere over. Melodi nummer 1, et yndigt streg, for det er en parfume, må vi se pointene. 1 point. Der kom ikke flere. Melodi nummer 2, vuggevise, vi tæller point. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Smid dem på gulvet så, der mangler 7. Der var ikke plads til flere i højden. Melodi nummer 2, vuggevise, 27 point. De sidste 7 faldt udenfor. Melodi nummer 3, er det virkelig sandt? Må vi se dommerpoengene. 1, 2, 3, 4, 5. 5 point til melodi nummer 3.
melodi nummer 4, et eventyr, 1, 2, 3, 4 og 5 point. Og endelig melodi nummer 5, Carissima, fik 1, 2, 3, 4, en lille pause, 5, 6, 7. Og dermed kender vi resultatet. Melodi nummer 1 blev vuggevise, mærket, det skal jeg se efter, mærket bue og pil. Det er vist ikke professor Pil, men det tør jeg ikke sige. Bue og Pil blev nummer 1. Carissima blev nummer 2. Er det virkelig sandt, og et eventyr må enes om tredjepladsen? De har lige mange point. Og et yndigt strejf af din parfume fik fjerdepladsen. Og det er da heldigt, at der er to, der har samme placering. Så er der ingen, der bliver nummer 5. Inden vi nu lukker kuverten op, jeg står med den her, skal vi høre vindermelodien en gang til. Ellen Winther synger til Grand Prix Orkestret, dirigeret af Kai Mortensen, endnu en gang vindermelodien af dette års Grand Prix, vuggevise. Værsgo, Kai Mortensen. Oh,
Mange tak. Mange tak. Vi var så bange for, at vi skulle blive alt for sent færdige, men det ser der ud til, at det ikke bliver så forfærdeligt slemt. Jeg står her med en kuvert, hvorpå der står vuggevise, mærke, bue og pil. Og jeg skal nu kunne sige dem, hvem der har skrevet melodi og tekst. Vuggevise, tekst Volmer Sørensen, musik Kent Bonfils. Som jeg sagde før, var vi stolte over, at den ikke var så forfærdelig meget oveni. Nu bliver den jo alligevel lidt oveni. Men vi vil gerne sige tak for denne gang. Det var Melodi Grand Prix, den danske finale 1962. Tak til de norske, de finske og de svenske seere. Tak til lytterne. Tak til publikum her i koncertsalen. Og tak for jer. Musiktilrettelæggelsen havde Grete Hemmeshøj, dekorationen var Mogens Gylling Hansen, og for TV-tilrettelæggelsen stod Sten Jørgensen.